Hvis der er noget, som alle de ved med absolut sikkerhed, når man steger bøffer, det er, at man skal starte med en glohed pande, der nærmest er ild i, så man skal ringe til brandvæsen, og så skal man komme bøffen på, og så skal man stå og pusle og pege den hele tiden. Det tror jeg ikke på. Og jeg har længe haft en idé om at lave et eksperiment, og nu har jeg en bøf til overs fra vi har haft en gæst, og så vil jeg prøve at stege den fra en kold pande, for det tror jeg nemlig godt, man kan. Jeg kommer bøffen på det hele, og så sætter jeg den til 220 grader, og så tænder jeg, og så ser vi, hvad der sker. Olie på en kold pande. Rosmarin. Jeg masser hvidløgene, så de bliver lidt mindre, så det er nemmere at få smagen ud af dem. Og de skal ikke bruges til noget, de skal bare give smag til olien. Sådan. Så salter jeg bøffen. Normalt så vil jeg have gjort det her på forhånd, og have så lagt den i køleskabet, men det har jeg ikke lige nået. Nu får vi se det her. Det har ikke nogen stor betydning for resultatet. Peber. Eller ikke, det har ikke nogen stor betydning for det eksperiment, jeg vil lave i dag. Så. Og der skal som regel, det er en stor bøf her, så der skal som regel lidt mere salt på, end man regner med. Den er ret tyk, den her. Det er en 60 cm bøf, jeg har fået slagteren til at skære. Hele princippet det er, at jeg vil tage den her, lægge den på her. Og jeg skal lige en lille klat smør under også. Ikke ret meget, bare en teskefuld eller noget af den stil. Det er med til at brune den. Sådan. Det er min klassiske måde at gøre det på. Det plejer jeg at gøre fra varm. Tænder jeg. Sætter den på boost. P. Så skruer jeg op på 220 grader. Kold pande. Det hele er lagt på. Og så vil jeg simpelthen bare gøre det, at jeg vender den hver minut, indtil den har en intern temperatur på 46-47 grader. Så jeg starter lige stopuret. Finder mit termometer frem. Så er det bare at vente. Og hvis jeg lige sætter kurven på, så kan vi se, hvor hurtigt den når op. Den er på 100 grader nu. Efter 19 sekunder. Jeg er spændt. Det er første gang, jeg prøver. Så er den på det første minut, og så vender jeg den, og den er ikke brun endnu, den er bare lidt grå. Og det betyder ikke noget, den skal nok nå at blive brun, når det er en af de andre gange, den bliver vendt. Ja, og der begynder allerede at dufte nu af hvidløg og rosmarin. Så det kan jeg snart begynde at fiske op af det, så det ikke bliver bittert. Det her, begynder de her faktisk at blive brune. Der kan man jo få en fornemmelse af, hvor varmt det er. Dem vil jeg ikke have til at lægge mere nu, fordi de skal ikke i. De skal bare give smag til olien, og det har de gjort nu. Sådan. Og nu har den så fået et minut mere, så vender jeg den igen. Det der med at vente, det har flere formål. Både fordi, at den nogle gange bliver den ujævnt stegt, fordi den buler lidt i midten, og så bliver den enten stegt i kanten, eller den bliver stegt i midten kun, og så bliver den ujævnt brun. Men det har også den fordel, at mens den her den ligger opad, så bliver den kølet lidt nedad. Så det svarer til sådan lidt en gammeldags intervalstegning i ovnen. Det er derfor, jeg vender så tit. Det er upraktisk. Hvis man bruger en almindelig pande, så er det ikke så praktisk. Men når man ved, at temperaturen altid er 220 grader, så virker det faktisk rigtig godt. Men indtil nu ligner det jo sådan meget normal bøfstegning. Tre minutter. Jeg vender den igen. Nu begynder skorpen og stegeskorpen at få lidt farve. Den begynder faktisk at se ret appetitlig ud.
Havde det nu været en bøf af normal tykkelse, så var der gået 4 minutter, og der vil jeg tage den af nu, fordi så vil hvad det eftervarme, den vil gøre, at det vil nå den rigtige temperatur. Men den her, den er lige, den er 3 cm i stedet for de normale 2,5, så den er ret tyk, så den skal altså have et par minutter mere, så jeg vender den en gang til, så når den også får lidt mere skorp. Det er jo en stegeskorp, man normalt forbinder med støbejern eller stålpander, det her. Men det kan man altså godt i teflon, hvis temperaturen den er rigtig. Så skal den lige ligge og hvile, og det skal den i 5 minutter, fordi så er det sidste varme fra ydersiden, så trænger det ind i kødet, og så er den jævn varm hele vejen igennem. Og den er til at spise, man brænder sig ikke på det yderste, og det er en inderste, der har ikke køleskabstemperatur. Håber, den bliver god. Okay, så har bøffen hvilet, og jeg skal lige se, hvad temperatur vi er endt på, om vi er havnet i nærheden af de 5-56 grader, jeg gerne vil have. Den røg lidt over, men vi er stadigvæk under 60, så den er stadigvæk rosa. Jeg prøver at skære den, så må vi se, hvordan det ser ud. Og man ser, at den har lidt forskellige røde. Det er lidt forskelligt, hvor rød den er i forhold til, hvor tyk bøffen er. Men jeg er helt tilfreds med det. Jeg kan godt lide, at de er en lille smule røde. Den er lige præcis, som jeg gerne vil have en bøf. Så bøf fra en kold pande. No problem. Så det skal du prøve.